Reduktion og ligninger. At reducere er det samme som at formindske noget, altså et regnestykke. Hvis du får en opgave, hvor du skal formindske et regnestykke, bliver du ikke bedt om at løse regnestykket, men om at gøre det mindre. For eksempel 2 plus 2 plus 3. Her vil det være nemt nok blot at udregne det, men lad os for at gøre det lidt svært at sige, at 3 er urørlig. Hermed må du ikke blande 2 og 3. For at reducere dette kan du kun plus 2, altså 4 plus 3. Vi har nu formindsket dette regnestykke. Woohoo! Dette er et regnehierarki. Hvis et stykke er flerledet, det vil sige, at det ikke blot er 2 plus 2, men 2 plus 2 plus 3, er der flere led. Derfor kan man ikke blot regne det ud, som man vil, men man er nødt til at følge en vis rækkefølge. Altså først parenteser, derefter potenser og kvadratrødder, så gange og division, og til sidst plus og minus. Hvis disse skal vise som eksempel, er den 2 plus 3 gange 5. Her ganger vi først 3 og 5, og det bliver så 15. Og vi ganger først, da gange er før plus i regnehierarkiet. Derefter plusser vi, og så bliver vores reducerede ligning til 2 plus 15. Og der er mange forskellige ligninger, der kan vises, men vi vil kun vise jer nogle eksempler over det mest basale. Her er der vist først en plusparentes, derefter en minusparentes, så en gangeparentes og til slut en divisionsparentes. Her vil det være nemt nok blot at udregne det, som sagt, men lad os lave en af tallene inde i parentesen urørlig. Så er man nødt til at benytte nogle andre metoder til at hæve parentesen. I en plusparentes hæves parentesen blot, altså man fjerner den bare, men det forbliver egentlig det samme. I en minusparentes hæves parentesen, men fortegnene inde i parentesen bliver ændret til det modsatte. Altså i dette tilfælde bliver plus til et minus. Og uanset hvor mange led der er inde i parentesen, skal alle fortegn ændres. I en gangeparentes ganges der ind i alle led i parentesen. Altså i dette tilfælde 5 gange 4, det giver 20, plus 5 gange 5, det giver 25. I en divisionsparentes divideres der ind i alle led i parentesen, og det er nogenlunde det samme som gangeparentesen, bortset fra det er lige det omvendte. Og så kan der regnes med potenser. En potens er, når noget skal ganges med sig selv. For eksempel 2 i tredje plus 4. For at formindske dette skal vi først få det skrevet ordentligt ned. Så 2 gange 2 gange 2 plus 4. Herefter regnes der bare som normalt, hvor der først skal ganges og derefter plusses. Der kan også være en potensparentes, som her vises. Parentes 3 plus 6 parentes slut i anden. Her ser vi, at 3'erne er urørlige. Derfor ganger man hvert tal med det andet. For at vise det, 3 gange 3 plus 3 gange 6 plus 6 gange 3 plus 6 gange 6. Vi går ikke ind i kvadratrødder, da vi ikke har lært at regne med det. At regne med en ubekendt, det kan være x, y, a, b osv., er det som at regne med en af vores urørlige. Man kender ikke den ubekendtes værdi og kan derfor ikke regne med den. I sådanne ligninger skal man for det meste finde ud af, hvad den ubekendtes værdi er. Til sidst bør der nævnes ulighederne. Ligninger handler mest af alt om, at det skal være lige. Men hvad nu hvis det ikke er lige? En ulighed er et tegn, som viser, at regnestykket ikke altid på begge sider af lighedstegnet er lige. Og så bliver det til et af disse. Her er tegnene. De 2 krokodillenæb, mere end og mindre end, og her er de 2 andre, som er mindre end og er lig med, og større end og er lig med. Mange tak.